i vores stadig søgen efter at finde på underholdende indslag, så har jeg jo altså også ikke holdt mig for ro til at udnytte mine egne børn. Og der var så min yngste datter, som forleden sagde, at hun havde hørt et rigtig godt nummer på internettet med Puff, den magiske drage, i en techno-version. Ja. Og så synes hun, at vi skulle spille det i programmet, også mest for at drive dig til vanvid. Ja. Så jeg vil bare gerne høre, om vi må spille det nu, så kunne vi se om... Hvor lang tid det går, før en af os bliver vanvittig? Det kan også være, at vi bare hører til hende, og synes det egentlig er meget godt. Så hvor lang tid det får lov til? Skal vi stoppe det? Det var 53. Jeg har ikke været igennem det hele, vil jeg sige. Altså, Puff, den magiske drage, er jo den der... det er jo den version. Har du set Meet the Fockers? Ja. Så ved du også, at den samtale, de har i bussen på vej, eller i bilen på vej ned efter. Ikke? Den er jo så også med det her. Det hele er lidt en oplevelse skabt af Gry igen i samarbejde. Stor film i øvrigt, Puff. Hvad hedder Meet the Fockers? Ja, hvor altså, at hvad hedder han? Ben Stiller jo er inde på i bilen over for Robert, at det er Puff the Magic Dragon er et sindsbillede på, at man ryger pot. Og det mener Robert De Niro ikke. Så det er den film, der hedder Meet the Parents? Eller hvad? Ja, den er Meet the Parents, og Meet the Fockers er efterfølgeren. Hvor Dustin Hoffman og Barbra Streisand jo spiller Ben Stillers forældre. Og hvad hedder de? The Fockers. Det er jo den, der er Fockers, ja. Ja, tak. Og Gaylord Fokker. Men det er... og der kan man da også... Jamen, det er sjovt, de viste nemlig Meet the Parents forleden. Ja. Og så håber jeg på, at de viser Meet the Fockers snarest muligt også. Ja. Fordi at... hvis man er Robert De Niro, ikke? Ja. Og man sidder med et manuskript... Og der står først Ben Stiller, og så tænker man, ja, okay, den bliver sikkert sjov. Ja. Og så står der alt det nedenunder, og det er mærkeligt, og det er virkelig glid en bananskrald-agtigt, ikke? Men mega sjovt. Det er vildt, de har fået ham og Dustin Hoffman med, Robert De Niro og Dustin Hoffman. Jeg tror ikke, penge har haft en vis element. Jo, men det er der stadig ikke altså, det er jo ikke en dårlig film. Det er en rigtig god film. Sjov. Hvad synes du, det er en dårlig film? Nej, jeg synes, det er vildt sjov. Træeren er også god. Nå, er der også en træer? Hvad hedder den så? Jeg kan ikke huske det. Der er ingen træer. Med det samme cast? Ja, sammen. Bare uden... Skal ikke bare høre klippet? Jo. Det her er altså musikken. Ja, men der er også fordi, jeg kom pludselig til, om Gry har lavet noget ved den. Du ved, Gry har jo... ja. Men okay. Det kan vi. Ja. Godt så. Det er også bare en lydoplevelse for fanden. Jamen, vi hører... Og vi må... En af os man må gerne stoppe den, okay. Og Anders må især gerne stoppe den. Vi hører den. Jeg synes bare, det var lidt en trængt til. Kan ikke mere. Det er Toffifee. Der kan simpelthen ikke mere. Ja, det er. Men hvad sker der? Men der er fandme en god rytme, det skider jeg på. Nej. Vi kan da lige høre, så den vi... Ja. Starter godt. Nå. Stop. Er nu begyndt den Christina Rosling, der synger? Jamen spørgsmål, det er et eller andet, der er blevet sendt ind til MGP eller et eller andet, og så er der virkelig siddet nogle forældre, der har sagt, kæft, hvor er vores datter bare topfed. det minder mig helt, kan I huske den her? Og det bliver bedre. Ja. Det var en, som Gorme engang gav os, og som de også selv har brugt osv. Men der er en anden en, som Adam engang med at spille i vores program, hvor det var det Stjernekrigen, det der bane spillede, eller hvad var det? Ja, nej, det var Alto Sprax og Tustra. Og det staver vi ALTO. Ja, eller så der var noget som i Suzuki Alto. Ja, hvad hedder det? Rumrejsen selvfølgelig, ikke? Ja. Fordi den må næsten også ligge her. Tror du ikke? Den ligger her i sted. Jeg tror, den ligger der et sted. Nej. Men vi kan jo, mens vi leder efter den, så kan vi jo spille en verdenspremiere. Ja, men det kunne vi bare have haft det hele her, men det skulle man så også... Nej, den er der ikke. Det er skide meget. Der er ikke nogen redaktion, der rigtig kigger efter den her. Kan jeg sige, Carsten? De køber noget ting på nettet. Den er der ikke rigtig, nej. Anders, du har taget en verdenspremiere med. Jeg har taget en verdenspremiere med. Ja. Det forholder sig sådan. At jeg var i studiet og videre her. Men klar, ja, smidt, ja. Så bliver der så. Verdenspremiere i De Sorte Spejder på Mads Langers nye plade. Det lyder allerede godt. Eller det er det godt. I duet med Tum Christensen. Han har skiftet navn. Det hedder han nu.
det, jeg talte om før, det klip med rumrejsen. Ja. Det var bare i forbindelse med Puff og alt det der, ikke? Faktisk, vi kan da godt lige tage den først. Jamen, kunne man ikke lave en tri-trap-træsk? Her er Grys version af den. Some people think that to puff the magic dragon means they're really to smoke marijuana cigarette. Puff's just the name of the boy's magical dragon. Right. Hold da kæft noget lort, mand. Er det bare mig, eller? Jeg tror, der er ude på ene. Der var den. Så var den færdig. Den rører sig. Stadig. Sådan, ja. Prøv at høre, det andet, det er en musikskole, som skal spille rumrejsen 2011, hvad hedder Anders Bertelsen, han har fået gevær mellem hænderne. Så stopper han bare aldrig. Jeg tror, så det er tit på bøffeljagt jo, så på savannen jo, ikke, Anders? Jo, præcis. Ja. Dårligt. Men prøv at høre den her gang. Anders, jeg tror, den er død. Okay. Prøv at høre den her. Og vi hører den hele. Der er ikke anden vej. Så kører jeg nu, så. Den eneste, der kan noget, det er Pauker-ungen. Og han er generet. Ja. Så skal vi have op. Det er sødt, det er altså sødt. Ej, Anders, giv den fred. Ja, der er de 5-10 sekunder tilbage. Forestil dig, der sidder en helt gymnastiksal med forældre, ikke? Og I sidder der, og jeres poder står op på scenen, og de bare står med pauker og trompeter og tubaer, og øvede sig, ikke? Og alle forældrene er så stolte, ikke? Og man sidder bare og tænker, hvordan kommer jeg til at fortælle børnene, at det her, det er ikke den vej, de skal gå. Det er en helt anden karriere, de skal gå. Det er ikke musik i hvert fald. Nej. Men om jeg skal til skole hjem, som sagde i dag. Upsen, men hvilken en af dem? Ja, hende med Puff the Magic Dragon. Nej, hun er jo begyndt også. Det kan godt blive langt, det her. Men lightergassen der, ikke? Jo.